der er simpelthen sket noget fantastisk, som Jan har lovet lige at dele ultrakort. Tak. Jeg hedder Jan, og jeg er kommet til tro her for 1,5-2 år siden. Og jeg har brugt høreapparater de sidste 25-30 år. Og så var der en, der bad for mig i dag. Og så sagde jeg, at jeg skulle tage høreapparaterne af. Og nu kan jeg høre. Så det var helt fantastisk. Og jeg kan jo kun sige tak Gud. Altså, jeg er så overvældet over det. Så jeg er rigtig glad, at vi tog over i dag. Tak. Er Gud ikke bare vild? Det er så fedt. I Afrika, der siger man, Pigia Jesu Makofi. Det betyder, give Jesus en klapsalve. Ja, det er jo helt fantastisk. Og så vil jeg sige, så har jeg nu fået den mærkeligste opgave at skulle undervise i det mærkeligste emne om på sådan en dag her. Jeg skal simpelthen undervise om bøn. Og hvis vi når at få bevis på noget i dag, så er det bøn og kraften i bøn. Så hvad skal jeg sige med? Jeg tror bare, jeg siger amen, og så kan jeg sætte mig ned. Fordi alt andet er jo stort set sagt bare på beviser på, hvordan det virker. Så man kan jo næsten ikke komme og sige andet. Men så gør jeg det alligevel. Men fordi nu er jeg bestemt. Ej, jeg har kortet den noget ned. Men jeg tænker ud fra de vidnesbyrd i dag, så har vi jo alle sammen fået en vished om, hey, det nytter noget at bede. Fordi ellers så er det jo der, hvor man siger, for nogen er bønd jo en op- og bakke-oplevelse. Man kan have den oplevelse, der rømmer loftet, og så lander det i hovedet, og så sker der ingenting. Og så er det, vi skal starte med at se, hvad siger Bibelen om bøn? Hvis ikke man nu har været så heldig at sidde og få alt flødeskummen her i dag, så kan man jo sige, jamen, vi skal ind i Bibelen, og så skal finde ud af, hvad står der? For at netop komme til at sige, jamen, jeg ved, det virker, for Bibelen siger, det virker, og for Guds ord er sandt. Så vi lige tage nogle få stykker, men jeg har jo fået det bekræftet i dag allerede, ikke? Men så kan vi bare bekræfte, at Bibelen er sandt, men det vidste vi også godt. Men Matthæus 7:7. Bed, så skal I få. Søg, så skal I finde. Og bank på, så vil døren blive lukket op for jer. Og det der, hvis man er en lille smule tvivl, så sidder grunden over de der ting. Det er rigtigt. Så skal døren blive lukket op. Så skal vi finde. Og så vil vi få. Johannes 15:7. Men hvis I bliver i mig og handler på mine befalinger, så bed om, hvad I vil, og det vil ske. Bed om, hvad I vil, og det skal ske. Der er ikke nogen begrænsninger. Hvad I vil, det er alt muligt. Det er de små lille bitte ting, og det er store ting, som har forhørelsen igen. Der er ingen begrænsninger. Når det ser sort ud, og I ikke kan få øje på nogle lyspunkter, der kan vi nok alle sammen nogle gange komme hen, så stol på Herren og bed ham om hjælp. Så når det ser sortest ud, skal vi bede om hjælp. Og så er der hjælp at hente. Altid. Og endelig i Salmerne 81:11. Bed til mig, når I har brug for min hjælp. Og I skal opleve, hvor god og gavmild jeg er. Den kan vi godt tage igen. Bed til mig, når I har brug for min hjælp. Og I skal opleve, hvor god og gavmild jeg er. Det var helt fantastisk. Så hvis det kniber med at få lyst til at bede, så vil man holde fast i sådan nogle ord her, så kan man kun sige, okay Gud. Så våger jeg at træde ud på, at det virker. Men har vi fået bekræftet i dag, så det er helt fantastisk. Men vi er jo skabt
til et helligt præsteskab. Og det vil sige, at vi er skabt til at skal søge Gud. Vi er skabt til fællesskab med Gud. Til at bede og komme til ham. Og til at, når vores bønner skal blive effektive, så skal vi bede sammen med Helligånden, så vi ikke beder i en modsat retning. Og så skal vi selvfølgelig bede i overensstemmelse med Guds ord. Fordi Gud fornægter aldrig sig selv. Så han kan ikke gøre noget, som er imod sit ord. Men når vi beder ud for de løfter, som står i Bibelen, så er det jo at bede efter hans ønske. Og så skal vi få det, vi beder om. Og det er jo en fantastisk kraft, der faktisk ligger i os. Sikke nogle muligheder, vi har. Når vi beder, så skal vi få. Wow. Det er mere end da vi bad om slik og sådan noget, da vi var børn, så var det ikke altid, vi fik det, vi ville have, vel? Det her, det er lidt nogle andre forhold. Jeg vil tage udgangspunkt i en tekst i det nye testamente. Der hvor kong Herodes, han har sat, først så har han dræbt Jakob, og så har han fundet ud af, at det giver billigelse i forsamlingen i byen, i befolkningen. Så sætter jeg også lige Peter i fængsel. Og så har han den idé, at når vi nu er færdige med påsken, så skal Peter få offentlig domstol, og så skal han henrettes. Så kan han nok få lidt mere ære, lidt mere credit fra befolkningen. For i med, der står de apostlenes gerne fra 12:1-11. Han får fanget Peter, og han får sat ham ned i fangekælderen, i det dybeste, dybeste hul. Og der står, at han sætter i fængsel, og så gav han 4 vagthold på hver 4 soldater. Det er altså 16 soldater i alt. Ordre til at bevagte fængselets døre. Tænk så, hvis der skulle 16 mænd til at holde hver os, fordi de var så bange for, hvad vi lavede, når vi kom til at bede og have stilhed med Gud. Så at sætte 16 mænd omkring hver os, vi var umulige for os at komme til at bede. Men det kan så ikke være umuligt. Men altså, at de kunne være så bange for det, det kunne være lidt fedt. Så lad os sætte det som mål. Folk skal blive så bange for, at vi beder, fordi de ændrer ting og sager. Men de satte ham ned i fangekælderen der med de der 16 mænd til at passe på ham. Så er han sikkert der påsken over. Men, nej. For de kristne sad og bad imens. De holdt ikke påske. De var ikke bare fortvivlet og sagde, det er trist. Nu var det også Peter. Nu ryger han i svinget også, ligesom jeg har. Nej, de var på deres knæ. Og de bad. Og jeg er helt sikker på, at de bad mere end én bøn. Og de bad. Så meget, at Gud sætter en engel ned til Peter. For at løse længerne. Og for ham, kom nu op og stå på nogle tre bord, kom nu. Og få åbent dørene. Og få ham ud på den anden side, ud på vejen langt væk. Så forsvinder englen, så står Peter der og tænker, hey, hvad var det, der skete? Jeg troede, det var noget, jeg drømte. Nej, det var en engel, der satte ham fri. Den magt, den autoritet har vi også, hvis vi bruger den, ligesom de kristne der. De sad og bad hjemme, for at Peter skulle blive sat fri. For at Gud ville gribe ind og gøre et mirakel. Jeg ved ikke, om de har bedt om, at han skulle få lov at blive løst af en engel. Måske ikke. Måske mere, åh Gud, vil du gøre noget? Gør noget! Sæt ham fri på en eller anden måde. Men Gud gør det på den mest fantastiske, overnaturlige, fuldstændige måde, som ingen kan have forestillet sig. For sådan er Gud. Sådan er han også, når vi beder. Hver især. Gud gør det på måder, som vi slet ikke kan forestille os. Så han går ud af det her fængsel. Og så kan man spørge, hvem er det, der bestemmer i det her land? Det var Herodes, der satte Peter i fængsel. Men det var ikke hans plan, der gik til opfyldelse. Det var ikke det, Herodes havde bestemt. Der var ingen, der sagde Herodes imod. Men Gud greb ind og ændrede totalt, så Herodes' plan ikke kunne gennemføres. Som hvem ledte i det land? Herodes? Nej. I bund og grund de kristne. I hvert fald de troende, som var bøn. De led et land. Den samme autoritet har vi, hvis vi vil bruge den. Vi er ikke så meget anderledes,
i de første troende på den tid, de bad også bare til Gud. Og Gud greb ind. Vi skal også bare bede til Gud. Og så griber Gud ind. Tingene forandrer sig, når vi beder. Så forrådet slet ikke dengang. Og det gør regeringen egentlig heller ikke i dag. Selvom vi nogle gange kan have fornemmelsen, at de leder lidt for meget, måske. Når det nu står i... Jeg kan bladre tid op her. I Timotheus 2:1-2. Derfor understreger jeg vigtigheden at bede for alle mennesker. Påkalde Guds hjælp. Gå i inderlig forbøn for hinanden og sig tak til Gud. Bed specielt for konger og alle i ledende stillinger, så vi kan leve et fredeligt og selvfærdigt liv med en værdighed, som ærer Gud. Det er godt at være sat hos Gud, vores frelser. Så det er jo også til os i dag. For ligesom dengang, det ændrede sig Herodes magt, fordi de kristne bad, så kan vi også i dag ændre så mange ting, hvis vi virkelig, virkelig forstår vigtigheden af at bede. Og blive ved, og blive ved, og blive ved. Og så kan man sige, hvorfor? Det skal jo gå dårligt på et eller andet tidspunkt, fordi endda tiden er jo snart, og Jesus kommer jo snart. Og... Ja, ja. Men lad os nu have frie rammer ind, til Jesus kommer og henter os. Vi kan sætte os tilbage, og så kan vi jo lade den her verden gå sin gang. Eller vi kan tage kampen og sige, vi vil bede. Vi vil stå op for Jesus og lade Jesus tage kampen. Så det kan godt være, der kommer trængsel og prøvelser og mange andre ting. Men jeg er helt sikker på, at når vi beder, så bliver der brugt masser af ting ned, som vil ændre resultatet af den her verden. Og selvom vi ved, hvor det hele skal ende engang, så behøver det ikke at være helt sort, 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 inden det skal ende. Men at der skal være en frihed til at fortælle om Jesus, og en frihed til at kunne mødes som kristne, og en frihed til at kunne bakke hinanden op, og hvad vi nu ellers vil anse som helt fantastisk. Og vi får brug for til hver eneste tid også at fortælle om Jesus rundt omkring, på gader, eller hvor vi nu er familie osv. Så bed om, at vores familier og vores venner og naboer osv. må få lov at opleve Jesus. Og at vi må få den mulighed, den visdom, den autoritet at kunne tale ind i de her menneskers liv. At vi må få lov at bede præcis ligesom de der første kristne, de gjorde for at få Peter ud af det her fængsel. At vi kan gøre præcis det samme. Gå hjem og bede. Og se, hvordan det vil ændre sig. Når vi har hørt mængder af vidnesbyrd i dag. Og sidst det her med hørelsen. Gud griber ind. Gud gør det på sin fantastiske, finurlige måde. Og det bliver han ved med. Og jeg tror, vi kommer til at se en tid, hvor vi kommer til at se og opleve endnu flere ting. Endnu større ting. Jeg tror, kommer vi at se overfladen. Men lad det ikke blive sådan en... Og det var da dejligt opmuntrende at høre. Det var da en god dag. Ja, det går vel nok godt. Men jeg blev sådan en... Wow. Det her... Det skal altså virkelig sætte sig. Det skal virkelig få lov at vokse. Det skal virkelig ikke bare gå hjem og blive prallet af i sommersolen i morgen. Men virkelig bare få lov at sige, jeg vil meget mere af det her. Gør det igen, Gud. Som vi havde en prædikant, der sagde, at han er sådan, hvis ikke får andet ud af min prædiken, så siger, gør det igen. Og sådan har jeg det. Gør det igen, Gud. Vi har her hørt nu, en der har fået hørelsen. Gør det igen. Gør det igen. Vi skal se det igen og igen og igen. Peter kom ud af fængslet. Gør det igen, Gud. Der er andre, der sidder i fængsel. Gør det igen. Vi skal se dem komme ud af det her fængsel. Vi skal se mure vælte ned og døre blive åbent, som vi ikke havde forventet kunne blive åbent eller væltet, eller hvad det nu er. Gør det igen, Gud. Og det tænker jeg, som vi skal have med, når vi hver sær går hjem. Gør det igen, Gud. Alle de vidnesbyrd, vi har hørt i dag om, hvordan folk har oplevet, og begynder at ordet åbner sig for dem, så de begynder at læse, eller fugl, man beder for, der bliver vagt til live, eller en bule, der forsvinder, og smerten, der går. Gør det igen, Gud. Hvordan man oplever, man får rabat, eller får tingene billigt, eller hvad vi nu, hvad jeg så har brug for os derhjemme. Gør det igen, Gud. Også i min husholdning.
også her, hvor jeg bor. Gør det igen. Jeg tænker virkelig at have det her med hjem. At Gud skriver i sit ord, bed om hvad som helst, og I skal få det. Ingen begrænsning. I skal få det. Masser af løfter om, hvad der skal ske. I skal få det. Så lad os gå ud med vores bønner og vælte den her verden, så folk bliver helt bange, når vi kommer, for nu begynder vi at stå og bede, hvad skal der så ske? Men hvor er det fedt, hvis der skulle være 10 mand til at holde os af os. Fordi de frygter os, for det er ikke os. Men Helligånden skal frygte. Og det er ham, der gør værket. Så hjem og bede. Ja. Ja, så jeg vil have det. Gør det igen, Gud. Ikke også? Og det gælder på alle områder. Så lad det blive sådan en. Gør det igen. Husk, når I kommer hjem. Gør det igen. Vi skal se det. Vi skal se det igen.